Og jeg vil fortælle bare ganske lidt og kort omkring baggrunden for udstillingen. Jeg har arbejdet meget i Afrika i over 20 år, så derfor har jeg haft mulighed for at lave den samling, jeg har gjort. Jeg har blandt andet arbejdet for Mellemfolkeligt Samvirke i 3 forskellige afrikanske lande, og det er derfor, der er mange ting fra for eksempel Mozambique, Zimbabwe, og cirka 500 år tilbage. Tekstilerne de er vævet af fiber fra raffia-palmen, som kan blive op til 25 meter høj. Mændene høster og bearbejder fibrene til en smidig tråd, hvor de bagefter væver stykkerne, eller væver tråden til mindre stykker. Man tager højde for vævens bredde og trådenes beskaffenhed eller længde. Og det bliver vævet på 2-skaftet væve. Jeg har ikke så meget forstand på vævningen, men det ved Mette lige så noget om. Det gør man i Kina, eller siger i store mængder og laver. Det gør man ikke. Man gør det i første omgang til eget brug. Ja. Du kan se på et tidspunkt, hvor jeg kom ud i ørken i Botswana. Jeg måtte spørge, om der var nogen, der kendte et sted, hvor jeg kunne se, at de lavede kurve. Der var jeg så heldig at finde en kvinde, der kunne engelsk og så lokalsprog. Så vi kørte bare langt fandelig. Ja. Og så en gammel kone deroppe og væve sin egen. At bevæge sig i det nærmeste område. Så kunne vi sige vævningen. Altså egentlig en del steder har det været sådan, altså en grundvævning, som der er tale om. En 2-skaft, dem der har vævet lidt, de ved, at det er over og under hver anden træntråd og tilbage igen modsat. Det er altså den enkleste væveform, der er. Der væver de altså med disse fibre, og I kan også regne ud, at der er en begrænsning på størrelsen, fordi fibrene maks er omkring 1 meter. Og der er noget spild til alle sider på sådan en vævning, som man ender med at måske få noget, der hedder 50 x 50 cm eller 60 x 50 eller lignende, alt efter hvor lange fibre man har fået. Og så har man også fibre netop på denne her ende. Vi har desværre ikke nogen her, men når I går ind og kigger i det her rum for endevæggen, så vil I se, at der er fibre til alle sider på den vævede ting, fordi man både har nogle fibre, der er sat fast på en opretstående væv, en vertikal væv, og så ligger fiberen jo i hele sin længde og stikker ud til begge sider ved siderne. Det bliver fjernet, når man folder siderne ind, men lige netop denne her har ikke fået vendt siderne, så der kan vi se, hvordan fibrene er.